Hvad sker der? Er I klar? Jeg er ikke wannabe af Kulhal, jeg er ikke. Jeg ved ikke, om det er noget med den video, jeg sidst lavede, hvor jeg fik et spørgsmål om den. Bare fordi jeg ser meget op til ham, okay? Jeg er ikke grim, jeg er ikke. Hvor du dufter til Robin. Jeg har set Robin Kaja nogle par gange, og det er ikke at stalk ham, at jeg møder ham tilfældigt i en bus, vel? Jeg har også bandet andre. Fucking ikke grim, jeg er ikke. For jeg gider ikke at læse noget pis om. Også alle jer, der har skrevet. Jeg gider ikke at finde mig i det. Jeg stalker dem ikke, og det er ikke at stalk dem. Så kan jeg få det sådan, okay? I der igen, okay? Men han holdt ikke nogen livestream den dag. Men jeg stalker dem ikke, så jeg håber, du har svar på de spørgsmål. Så jeg tør godt, Philip. Jeg tør godt. Jeg er ikke grim, jeg er ikke. Men jeg kan bare sige til dig, Mester Andreas. Og hvis du stiller flere sådan dumme spørgsmål, Og så nogle af jer, der har skrevet, Kasper, Tobias, han sviner til over hans livestream og sådan noget. så banner jeg dig. Så er jeg lige kommet ind i sådan en rigtig god rytme lige her nu, hvor at Jeg er ikke grim, jeg er ikke. Philip, på grund af sådan noget der. Rigtig grim. For hvis jeg var det, så havde jeg også lavet, ja, men det var der allerede en, der hed, så det kunne jeg ikke hedde. Så havde jeg jo nok kaldt mig Kasper.dk, ikke? Fordi jeg gider ikke at finde mig i det, vel? Jeg er ikke fucking wannabe af ham, jeg er ikke, okay? Jeg ikke? Jeg er ikke grim. Jeg er bare fan af dem. Ja. Men I er grimme. Sort i hovedet. Sut pik, mand.